Wer soll Lee weckt? Lee weckt. Olaf Bad, Vorsitzender, tänk på de der to faser. Isterningen og vand. Hvornår gælder, hvad for et formel kan jeg bruge, eller hvad for størrelse kan jeg bruge til at kigge på, om der er lige vægt, helt generelt? Rasmus? I skal ikke snakke hastighedskonstanter med mig. Så skal jeg vente til det solvej kommer. Hvilken størrelse, hvis jeg vil? Den skal vi et eller andet tidspunkt snakke om, det med hastighed. Altså, vi snakker jo aldrig om, altså jeg snakker med jer aldrig om processen, hvor hurtigt den forløber. Jeg snakker kun om den vil forløbe. Og så kommer der en efter mig, som skal snakke med jer om hvor hurtigt tingene sker. Og hun snakker sikkert også om, hvor hurtigt I kommer gennem studiet. Mads. Rigtigt. Men nu vil først have den helt generelle. Hvornår er et eller andet i lige vægt? Mads. Hvis der ikke er nogen indfinitesimale ændring. Næh. Det var i hvert fald ikke det, hvad jeg fiskede efter. Så Lotte. Rigtigt, og det. Præcis det. Det der er den mest generelle betingelse for ligevægt. Men her igen for T-kunst og tryk konstant, så kan vi bruge også den anden. D, G eller P er lige med 0. Ændring i gipsenergi eller en infinitesimale ændring i gipsenergi er 0, så har jeg ligevægt. Og hvad betyder det for min to-fase-system? Det betyder jo, at igen ligesom der, det betyder, at minus μ a plus μ b gange den ændring af stofmængden her, for det eksempel, som jeg lige kiggede på, den er altså 0. Og måske ikke særlig overraskende. Hvad finder vi så ud af? Vi finder ud af, at hvis der er ligevægt mellem to faser, så er det, at deres kemiske potentiale er ens. Og det hænger jo ekstremt sammen med det her. Hvis den proces forløber frivilligt, altså hvis jeg kan flytte stof fra den ene fase til den anden, hvis der er en forskel i deres kemiske potentialer, og jeg flytter fra dem med højere potential til dem med lavere potential, så må det være ligevægt. Og dermed ikke, at der ikke sker noget mere, i hvert fald ikke makroskopisk, hvis de to faser har det samme kemiske potential. Og hvad betyder det for vores fasediagram? Hvad gælder for de der linjer her? Mads? Rigtigt. I den linje er det kemiske potentiale faster for gas det samme for alle de forskellige kombinationer af tryk og temperatur. Og her har gas og vasken den samme kemiske potentiale, og her har faster for vaske den samme kemiske potentiale. Det er et meget kort sidespring. Den der linje, den i det helt generelle går den sådan. Kender I et eksempel, hvor den rent faktisk har den anden stigning? Christian? Vand. Rigtigt. Vand. I vands tilfælde er den kurve her, den går den anden vej. Det skal man nok komme tilbage om et øjeblik, håber jeg. Det må I gerne huske.